Lande mig ret. Ja, mit navn er Max P. Skrøder Valørsvej 5. Jeg synes, det er blevet underligt med lyset. Med lyset? Ja, der er noget i vejen med lyset. Jeg ved ikke, hvad det er. Oscar, læg dig ned. Læg dig så, Oscar. Nej, jeg ved ikke, hvad det er for noget med lyset. Du snakker ikke med elektriker. Nej, jeg skal ikke have fat på nogen elektriker. Det kan han da ikke gøre. Nej. Hvad for lyset? Hvad snakker du om? Jeg kan ikke læse min avis mere, og det er jo ikke, fordi den er plettet, eller Pia Kjærsgaard reddet ud. Det er, fordi lyset er dæmpet, og jeg kan ikke få det op. Og hvorfor ringer du så til mig? Jamen, du må da kunne skrue op for det. Jeg har været inde og tale med min nabo. Det er et problem på hele vejen. Jamen, hvad kan jeg gøre for det? Jamen, du må da gå ind og skrue og gøre. Jeg ved ikke, om du kan gøre noget, men du må da få det arrangeret i hvert fald, så det bliver gjort. Jeg laver ingen strøm. Vi producerer mælk, ikke strøm. Mælk? Ja! Det er derfor, kan jeg ikke forstå, Nej, jeg er nødt til at forklare mig så. De har fuldstændig misforstået mig. Altså, jeg bor nede på Valørsvej nummer 5, og jeg har også været inde i nummer 3 og nummer 7, og inde på den norske ambassadørs bolig. Og der er det store problem, at strømmen ganske enkelt... Ja, der er sket noget med den. Hvilken vej bor du hen? Jeg bor på Valørsvej 5, det har jeg jo nu sagt nogle gange. Ja, men hvad for en by? Gentofte. Gentofte? Ja, Gentofte. Jeg bor i Sønderfælling, Vestjylland. Vestjylland? Så det lieber Deutsch sprechen? Ja, das können wir auch, kein Problem. Ja, das ist vielleicht besser. Also meine Probleme ist im Moment, dass ich keine El habe, also Elektrizität. Also ich habe doch Elektrizität, aber das ist ganz dunkel in mein Haus. Und ich kann nicht, also überhaupt nicht mehr lesen. Ich habe es ganz begriffen, ja. Ganz? Aber ich kann Ihnen nicht helfen. Warum nicht? Weil ich da keinen... Was sagen Sie? Jetzt muss ich ganz einfach sagen, ich habe kein Licht und das ist total dunkel hier. Und so ist es immer bei Weihnachten. Keine Ahnung. Ja, aber warum? Also wenn Sie das nicht wissen, wer soll das dann wissen? Wieso soll ich das wissen? Ja, also ich rufe doch an hier beim Elgesellschaft und fragt und dann Nein, sagen das Sie... ist nicht der Elgesellschaft, das habe ich schon 20 Mal Ist es gesagt. nicht? Ich Ist bin es nicht? eine Milchproduzentin, keine Stromproduzent. Undskyld. Skal vi tage den på svensk også? Wie? Prater de svensker? Nee, ich prater Nederlands. Naja, så siger vi det. Men prøv lige at høre en ting. Hvad skal jeg gøre, siger de? Oscar, læg dig ned i din kur. Kan jeg betro dem, at dronning Ingrid har anlagt min have? Jeg er ikke hvem som helst. Ja, hallo. Jeg kan godt lide dem. Jeg synes, de er en sød og behagelig og meget yndig dame. Nå, tak for det, og god fornøjelse med det. Oscar, læg dig så!